Hos Woodpro hjælper vi dig med dine drømme om et liv med mere wellness. I en travl hverdag er det vigtigt at huske på pauserne og give plads til selvforkælelse. Ikke kun for din fysiske sundhed, men også din mentale velvære. En saunatønde fra Woodpro giver dig muligheden for at trække stikket og få genopladet batterierne, mens du deler oplevelsen med en, du holder af. Vores saunaer er i høj kvalitet og meget nemme at anvende. De er rummelige og kan bygges helt efter dine præferencer. Vores ovne når den optimale temperatur på under en time, og selv en kort tur i sauna kan hjælpe med at sænke dit blodtryk, forbedre søvnkvaliteten og lindre muskelsmerter. Hos Woodpro guider vi dig igennem vores wellnessprodukter med kvalitet og fleksibilitet i fokus. Kontakt os i dag for at få et skræddersyet tilbud. Vi glæder os til at høre fra dig.